八月二十。Jeg skulle lige have sådan en bog med. Jeg har ikke givet. Også det her med sammen. Ja. Ja. Ja, han er nu. Så jeg kommer hen. Det vil jeg gerne. Jeg skulle lige hilse at sige. Skal du Alle kan være med til den. Ja. Så. Store og små. Det kan de sidde.